Husets topvine, Chateau Vignelor, er nogle helt igennem fantastiske vine. Rosévinen er nok noget af det allerbedste rosévin, jeg har smagt. Fantastisk lækker, enkel vin, god struktur, god smag, og så har den den karakteristiske roséfarve, som vi har fra området Provence. Rødvinen igen en absolut klassiker, en opvisning i modne, mørke, lækre bær, en fantastisk smag, rigtig godt afstemt, og så kan den endvidere læres op til minimum 15 år. Så rigtig god fornøjelse.